Emily Østergaard, Julie Jensen og Esther Stærk. Kom så, Mathilde. I det sidste. Så gik starten til beat 107. Ui, så er ui, ej. Vi er afsted igen. Det er nummer 31, den selv, der indsat, der ligger her. Det er Emily Østergaard, de to. Julie Jensen nummer 3, Øster Stærk nummer 4, og Ranja Mars, Martin Ture i Rosen. Men Sandra Vindsen, der kører. Det er godt, Sandra! Godt, Emilie! Godt, Emilie! Emilie Østergaard og Julie Jensen, og Øster Stærk på den 4. plads. Men Sandra Vindsen, hun kigger sig ikke tilbage, kører direkte med at blive vinder af 4. heat sammen med Emilie Østergaard, Julie Jensen på 3. plads og Esther Stærk på nummer 4. Ranja Moss gik ind i en stor her. Så har vi i 108, piger 15 år over. I gamen står Simone Larsen, Simone Emmertøj, Kia Vinter, Emma Rasmussen, Nicoline Mærke, Mona Larsen og Camilla Christensen. Gud, det skulle være min. Gud! Ej, nu skal jeg lige se, hvordan det er. Åh, kom så, Simon. En god start. Kom nu, god start. Så, helt start. Kom nu, Simone! Simone Larsen med det rødt, skarpt på 5 og Kimi Lerander, og Emma Rasmussen på 4. plads med det rødt, og Camilla Christensen, men det er Simone Larsen med Kimi Lerander, Esther og Simone Emmertøj. Det er de tre. Kom der, Kia! Ej, der bliver kørt op, men det er stadig Simone Larsen, den er rødt. Det er Simone Emmertøj, der er på det Kia Ender, den er nummer 3. Men Kira kæmper igen. Men der er Simone Larsen, Simone Emmertøj, Kira Vinter. Lune Larsen, Lune Larsen. Det er slet ikke kun skidt. Hvorfor står jeg det der hænger med, må jeg sige? Åh. Den skal man også cykle i mål for. Der skal den sidste rytter. En hånd. Vi springer til den kære hæng. Cruiser. Hvad skete der lige med Ronja? Hun er nu. Hvordan styrte hun? Lige så også der går. Hvad med Ronja med dig? Jeg tager den. Det ved jeg ikke. Du slog et slag, og så tror jeg, hun trak bremsen, og så ventede hun. Har du filmet du det? Det er bare sådan noget, mig og min far går over tit efter. Det skal I lade være med, det er ikke det fedeste. Nej. Mens vi stille og roligt får Lis Østergaard på benene igen, og vi videre til A-finalen. Cruiser 910.